Spiser du for meget slik? Goddag, mit navn er Jesper Skærbæk, og jeg er hypnotisør. Jeg har siden slankehypnose på Facebook. Denne hypnose gør, at du kun spiser slik på fredage. Brug den på dit eget ansvar, og så starter vi. Luk dine øjne og lyt til mig tælle. Og jo mere jeg tæller, jo mere slapper du af, og jo mere fokuserer du på det, jeg siger. 1, 2, 3, 4, 5. Jo mere jeg taler, jo vigtigere og vigtigere bliver det at fortælle andre om denne video. Det er nu for en måned siden. Du finder dig selv hjemme i dit eget hjem. Du sidder og ser noget fjernsyn. Dit glas har lidt vand og står på bordet foran dig. Du tager glasset op i hånden, og du kigger på glasset, som du holder i din hånd. Nu holder du glasset i din hånd, og så siger en høj og tydelig stemme. Du får mindre og mindre lyst til at spise slik, for hvert sekund du holder et glas i din hånd, med mindre det er fredag aften. Det bliver mindre og mindre vigtigt at spise slik, for hvert sekund du holder et glas i din hånd, med mindre det er fredag aften. Og så længe du ser eller holder dit glas i din hånd, så længe gentager en høj og tydelig stemme. Du får mindre og mindre lyst til at spise slik, og det bliver mindre og mindre vigtigt at spise slik. Det er nu en dag ude i din fremtid, og du finder dig i dit eget køkken. Du skal lave noget saftevand, og der står et tomt glas på bordet. Du tager det tomme glas op i din hånd for at hælde vand i det. Du står i køkkenet og kigger på det tomme glas i din hånd. Nu holder du glasset i din hånd, og imens gentager en høj og tydelig stemme. Du får mindre og mindre lyst til at spise slik, og det bliver mindre og mindre vigtigt at spise slik. Fordi så længe du ser eller holder dit glas i hånden, så længe gentager en høj og tydelig stemme. Du får mindre og mindre lyst til at spise slik, og det bliver mindre og mindre vigtigt at spise slik. Det er nu en måned ude i din fremtid. Det er morgen, og du sidder og skal spise morgenmad. Dit glas med lidt vand står på bordet ved din side. Du sidder på din plads og tager glasset op i din hånd. Du kigger på glasset, som du holder i din hånd. Nu holder du glasset i din hånd, og imens gentager en høj og tydelig stemme. Du får mindre og mindre lyst til at spise slik, og det bliver mindre og mindre vigtigt at spise slik. Fordi så længe du ser eller holder dit glas i din hånd, så længe gentager en høj og tydelig stemme. Du får mindre og mindre lyst til at spise slik, og det bliver mindre og mindre vigtigt at spise slik. Og nu skal du tælle fra 5 og til 1, og så vågner du igen. Fortsat god dag.